Hej, og i dag så vil jeg lave About Me tag plus et mini haul og så outfit of the day. Ja, så vil jeg bare starte med det første spørgsmål. Har du et mellemnavn? Nej, det har jeg ikke. Hvad er din favoritdrink? Det er sådan en sodavand fra Tyskland, der hedder Armdudler. Det kan jeg godt lide. Hvad er din favoritsang i den her? Ja, lige nu. Det må være Give You All a Break by, af Demi Lovato. Yes. Hvad ville du have, du skulle hedde? Hvad din børn skulle hedde? Det ved jeg ikke. Så, ja. Deltager du i nogen sport? Ja, jeg går til dans. Favoritbog? Det ved jeg ikke rigtigt. Favoritfarve? Det må være sådan skrigende pink, det kan jeg godt lide. Og favoritdyr? Det er dogndyr. De er seje. Fordi de så bare dogner hele dagen, så det vil jeg gerne. Favorit for filmen? Det er sådan en, jeg ved ikke, hvad den hedder, men sådan en. Jeg prøver lidt at jo, den hedder, den hedder Love, Peace and Juicy Culture. Ja, det er noget. Og favorit? Ferie eller den holiday. Ja, ligesom. Ja, det må være jul, jeg kan godt lide, hvis det er så hyggeligt. Ja, og så har du gået ud af high school? Nej, det har jeg ikke. Der er ikke high school her, så nej. Hvor mange gange har du været ude af landet? Wow. Ja, jeg har været det mange gange. Jeg tror, jeg kan faktisk ikke tælle, hvor mange. Jeg tror, 15 gange, eller sådan, til forskellige lande, eller noget. Jeg tror, 15 forskellige lande, sådan cirka. Taler jeg andre sprog? Ja, jeg taler lidt tysk. Men altså, om 2 måneder eller sådan, så taler jeg tysk flydende, så ja. Og hvor mange søskende har jeg? Jeg har 1. Og hvad er min favoritbutik? H&M nogle gange, ja. Eller Monkey. Men jeg spørger, Monkey er så dyrt. Altså, når man ikke har så mange penge her. Så ja, jeg ved, ja. Jeg siger Monkey, jeg siger Monkey. Hvad er min favoritrestaurant? Jeg er ikke så meget, jeg spiser ikke rigtig ude. Sådan rigtigt, så jeg ved det ikke rigtigt. Kan du lide skolen? Ja, den er okay. Der er mine gode venner. Favorit YouTuber? Jeg kan godt lide Malken Bærsang. Ja. Og skal jeg se Beauty Crush og Beauty Baby 44. Ja. Og min favorit movie, eller favoritfilm. Jeg kan godt lide Horrible Bosses. Man kan også lide Avatar. Nej, ikke rigtigt. Jo, det er okay. Det ved jeg ikke. Nå, det ved jeg. Det ved jeg ikke. Jo, lige nu er det Horrible Bosses. Ja, det kan jeg godt lide. Og favorit tv-show, det er Castle. Jeg elsker det. Og PC eller Mac? Mac. Jeg kan godt lide Mac. Ja. Hvad for en slags telefon har du? Jeg har en iPhone 3S. Yes. Ja, og så har vi, hvad er dit favoritfag i skolen? Idræt lidt, men jeg synes det, det er ret irriterende. Det er ret kedeligt nogle gange. Jeg siger idræt. Ja. Og så en mini haul. Det er utrolig meningen, fordi jeg kun købte 2 ting.
Og lige fra den samme butik. Så. Ja. Men først har jeg købt sådan en her lipgloss her. For H&M. Og der står Divided her. Og så lipgloss, det er sådan rød. Men når man er på, så er det ligesom, hvad hedder det? Læbrummer. Så er det sådan læbrummer, ja. Det er ikke sådan, at det skal skinne eller noget. Og så købte jeg også de her i H&M. Og sjovt, nogle her briller her. Og den her kostede 10 kroner. Ja. Og det var for sjovt sådan noget her. Fordi jeg har ikke rigtig briller, så det er bare klasse uden styrke. Og det er sådan noget. Om man kan se, så er det. Og hvad hedder det? De kostede 40 kroner. Ja, har outfit of the day. Ja, men jeg har altså ikke noget pænt tøj på, fordi i dag, i går. Jeg filmer den her om fredagen her, men jeg lægger den ud om lørdagen. Så i dag, så havde jeg, idrætsdag, så jeg har ikke rigtig noget idrætstøj. Så jeg tog bare det bedste, jeg kunne finde. Først så har jeg bare sådan en her. Okay, grim trøje her. Så Cannes Lions, og det er sådan en sort en. Og jeg har lige set den bukserne her, man kan ikke se det, fordi jeg er helt bæsort. Og der er sådan nogle ting her på. Der er sådan en rød løber og sådan noget, fordi min mor, der var sådan en festival i Cannes i Frankrig. Og så har jeg bare sådan nogle her bukser her. For Queens. Ja, sådan nogle løs her. Og jeg ved godt, det er ikke så pænt det her. Men ja, så har jeg det her sæt ørering for H&M, sådan nogle perler her. Og den ene er grøn, og den anden er hvid. Jeg håber, I kan se det. Ja. Og det var det. Og hvis I gerne vil have, at vi skal gøre noget, så sig bare endelig til. Så vi ses. Hej. Ha' en god weekend. Så hej.